Lundsvin, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvis han Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Det er alt, der har haft tre store skader. I begge knæ og høj ankel. På den måde havde jeg følt, at hvis de ville vælge nogen, ville det nok ikke være mig. Der er mange af de andre 02'ere, der har ikke har været skadet lige så meget som mig. Jeg taler med Christian Larsen om, at jeg alligevel gerne lige vil have et halvt år med mig. Og lige se mig anden. Men at jeg så alligevel får mulighed, også selvom jeg har været skadet så meget, så synes jeg, at ja, bare taknemmelig. Jiran Pinecove, 19 år. Angriber Brøndby U19. Jiran, velkommen til Ebbe Skovdal-loungen. Mange tak. Her på en hård træningsdag, eller hvad? Ja, vi er lige kommet derfra, så ja, det var meget hårdt. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Du er jo en af de U20-spillere, der er her i Brøndby. Yes. I år. Så lad os starte med, hvor du voksede op henne. Amager-dreng. Ja, det er vokset op hele mit liv og ja, har levet der. Og det har været meget fedt, der har jeg. Hvordan var det at vokse op på Amager? Var det bare ud med vennerne og spille fodbold? Eller? Egentlig ikke. Altså, jeg har faktisk ikke været så meget typen, der har været ude sådan i gården og spille så meget. Det har hovedsageligt været sådan over på skolen. Men når de snart kom hjem, har det mest bare været foran TV'et. Og f.eks. efter træning, så er der også bare hjem og slappe lidt af. Så meget ude i gården har jeg så ikke været. Du er en stille og rolig gut. Ja, du kan lige de trygge rammer derhjemme, eller hvad? Ja, det er. Og du bor stadig hjemme med dine forældre? Mm. Hvad har de betydet for dig? Hvad betyder de for dig i forhold til... De betyder rigtig meget. De støtter mig utrolig, utrolig meget. Og de er, så hvis de har muligheden for det, så kommer de altid og ser mine kampe. Og det er også dem, der har hjulpet mig til at blive med at holde gejsten i forhold til det med fodbold og alle mine skader. Så det er i hvert fald en stor sæt, de kommer med. Ja, det kommer vi tilbage til senere i snakken med skaderne der. Du hedder Pinecove til efternavn. Det er dine rødder. Kan du også lidt klogere på dem? Nå ja, altså jeg kommer fra Sierra Leone. Begge forældre derfra. Og kommer, ja, min mor kommer til for 19 år siden. Så da hun kommer til, havde hun så mig i maven. Jeg flygtede fra borgerkrig fra Sierra Leone. Så. Og så er min far så kommet lidt senere. Ja. Og hvornår begyndte du så at spille fodbold sådan i klub? Klub, det var faktisk mit bedste forældre mig. Der spottede mit talent, hvis man siger sådan, i forhold til, at jeg godt kunne lide at spille fodbold i deres have. Så det var egentlig, da jeg var 6-7 år. De satte mig i klubben Binden 8, hvor jeg så spillede der i et længere stykke tid, indtil Brøndby så scoutede mig, da jeg var U13. Hvad var det for nogle år, du havde der i Binden 1908? Altså det var gode år. Altså vi havde opbygget et ret godt hold, synes jeg selv. Der var bare et godt fællesskab, hvilket også var derfor, at det tog lidt længere tid for mig at komme herud. At jeg havde ret langt prøvetræningsforløb. Et helt klart fællesskab var stærkt derude. Ja, prøv at gøre os lidt klogere på det der prøvetræningsforløb. Hvordan kom det i stand? Nå, altså det var først, så havde de jo, altså de havde sådan Brøndby træningscamp derude, hvor de først havde set mine evner, og så træningsforløbet i sig selv var jo sådan, at jeg først var med på nogle enkelte ture her med dem til udlandet og forskellige steder. Og så havde det sådan, at jeg trænede med en gang om ugen, og så forøgede vi den gang til to gange om ugen, og så til sidst var det sådan så meget, at de aldrig skulle bare kunne skifte. Ja. Hvad betød det for dig, at du kunne få gjort det på den måde, altså når nu du var sådan lidt trygheds... Altså for mig var det, altså jeg er glad for det, især en lille dreng, som lige pludselig skal køre lidt længere til træning. Jeg synes, det var meget fedt, at man kendte det, man skulle ud til, og at man havde været der længere tid, og man kendte de mennesker. Så det er 100% noget, som har hjulpet mig til at forelske mig mere i klubben.
Ja. Mm. Var der andre klubber, du overvejede på det tidspunkt? Eller var det kun Brøndby? Det var hovedsageligt kun Brøndby. Mm. Så hvad siger det om klubben, at de sådan, fordi du er ikke den første, jeg hører, som fortæller, at de ligesom har lavet et individuelt forløb, som lige passer til den spiller, men at man gør det, og der er ressourcer til det her? Jeg synes, det er fedt, at man tager hensyn til den enkelte spiller og kigger på, hvad de har brug for. Og det gavner jo dem i sidste ende. Så det synes jeg er fedt. Og hvordan var det så at skifte permanent her til Brøndby? Jeg synes, som sagt, altså, det var dejligt. Og så bare tænke på det, man altid har drømt om. Altså prøve at forføre eller udleve det. Komme til en stor klub fra en lidt mindre klub. Og så bare vise sig selv frem. Det synes jeg er fedt. Og gik du ind på holdet direkte med det samme og bare spillede fast, eller hvordan var det? Ja, altså, nu tænker du dengang? Ja. Ja, altså mere eller mindre kommer jeg til. Og ja, så er det jo bare at vise sig selv frem på banen jo. Ja. Så ja, mere eller mindre var jeg med på. Har der været en træner eller en person eller en eller anden holdleder whatever herude, som har betydet sådan ekstra meget for dig i din Brøndby-tid? Ikke som sådan, men jeg synes alle har haft et højt, hvad skal man sige, trænerniveau og højt, hvad skal man sige, fodboldforståelse, hvilken træner selvfølgelig skal have. Ja. Men sådan et niveau, hvor man tænker, at man det udvikler ens som person, og ikke bare som person, men også som fodboldspiller. Ja. Så det synes jeg generelt alle trænerne har formået at gøre. Ja. Og hvis du skal til de fans, der sidder og ser det her interview, men som ikke endnu måske har fået set så mange under indkampe, hvordan vil du så beskrive dig selv som spiller? Altså hvilken plads spiller du, og hvad er dine styrker? Altså i vores formation, så spiller jeg hovedsageligt angriber. Og som fodboldspiller er jo den mere eksplosive type. Ham, der kan løbe hurtigt og løber dybt. Ja, det er i hvert fald min spillerprofil. Men du er også meget, altså, du laver også mange målpoint, som svenskerne vil kalde det, ikke? Altså mange mål og assist. Ja, altså i forhold til, hvor mange kampe jeg har spillet, så jo, så synes jeg egentlig, det har været meget fint. I forhold til mål og assist. Det bliver jo også nogle gange kaldt supersop. Så man kommer ind efter at have skrevet lidt længere tid, og så kommer ind og laver lidt revage, vi siger sådan. Ja. Så. Er der nogen af dine år her i Brøndby, som du sådan kan fremhæve som de bedste, eller der rykkede du dig virkelig meget, eller har der været sådan en periode, hvor det bare var rigtig godt? Jeg synes, i mit første skadesforløb, som første års U17, det synes jeg, hvad skal man sige, hærdede i hvert fald mig som person, i forhold til det der med at altså, arbejde hen mod dit mål, og kæmpe hårdt for det, også selvom det nogle gange ser lidt sort ud. Ja. Og det synes jeg i hvert fald, at gavnede mig som fodboldspiller. Ja. Ja, fordi hvor lang tid var den der skadesperiode der på U17? På U17, den var et år. Det er lang tid, altså det er meget for revet væk fra din hverdag, ikke? Ja, virkelig. Og så også, når man er vant til, at det er fodbold, der fylder det hele, så var det lidt en omvældning, at det kun lige pludselig, at fodbold ikke fyldte så meget, og det er lidt mere skole og venner, der skulle fylde lidt en tand mere. Så det var selvfølgelig lidt svært, men altså, nu har jeg fundet en eller anden balance mellem de to ting. Og fundet ud af, at altså, man godt kører samme begge dele, eller alle tingene på samme tid. Så det er jo egentlig, altså det gør nu. Jeg synes bare, skader det udadtil, kan du selvfølgelig, det er noget lort, men altså, det har ikke kun sin dårlige side. Der er også nogle sider, der gavner en som person, og kæmper dig videre i et langt løb. Ja, og så er der også, altså, der er også andre ting i fodbold, der gør dig glad. Du har en kæreste, du er glad for, og du kan godt lide dans. Ja, ja, det er og se jeg så også på et tidspunkt i en øvelsesport sådan der, om jeg kunne finde noget at danse, fordi han har set i forhold til nogle gange, der er lidt rytme i forhold til, når vi laver nogle af de her øvelser, hvor man godt kunne se det. Og også sådan lidt, ja, en gang imellem på værelset, kan man godt lige føre nogle dansmoves af. Så det synes jeg er meget, meget sjovt. Får vi nogle TikTok-videoer eller et eller andet? Der var en periode, hvor jeg kørte lidt TikTok-videoer, men jeg stod lidt ved det. Det var ikke lige, det blev lidt for meget. Så tror jeg holder det for mig selv. Det er noget som du kan have til at give lidt energi og lidt sådan glæde derhjemme. Ja, det er sådan lidt sådan energy boost, hvis man siger det sådan. Sådan der, det er helt ikke bare fodbold, men der er også nogle andre ting der kan give dig lidt glæde. Ja. Det synes jeg er meget fedt. Du bliver skadet igen som U19 spiller, men vi skal også lige have med, og det vi kommer til at tale om lige om lidt. Mm. Men når du ikke har været skadet, så har du været en profil på alle de hold, du har spillet på, er det ikke sådan rigtig nogen? Ja, mere eller mindre. I hvert fald være en, der har været med på holdkortet.
og kunne gavne på, ja, altså for fællesskabet og en, der i hvert fald arbejder hårdt. Ja. Og vil løbe de ekstra meter for de andre. Ja. Så. Men så tag os lige med på, hvornår er det så, du bliver skadet her på U19? Altså, jeg blev skadet som første års U19, cirka et halvt år inden med min ankel. Og så kommer vi tilbage fra, kommer tilbage, og det var faktisk i corona, da corona lige kom ud. Spillede jeg med i slutspillet, hvor det gik meget fint og gik meget godt. Og så preseason, hvor det egentlig ser meget godt ud, og så ender det med, at jeg bliver skadet helt lige inden den første kamp med mit venstre knæ. Så jeg alt har haft tre store skader i begge knæ og højre ankel. Hvordan tog du det? Altså, det var et vigtigt år, du gik ind i der med? Ja, anden år til 19, og man tænker, at det er nu, man skal præstere. Så det var, altså, det var et hårdt slag, og det er fordi, man rigtig gerne vil det her jo. Altså, fus blev lidt taget lidt ud af en, fordi man godt ved, at man ikke, altså ud fra min træningsplan, var det jo sat til, at jeg ikke skulle spille nogle kampe i år. Så ud fra det havde jeg jo ikke forventet så meget, kan man sige. Men så fik jeg jo det sidste minut der, eller den sidste kamp, og fik spillet nogle minutter og gjort det rigtig godt. Ja. Så det er jeg i hvert fald rigtig taknemmelig for. Hvordan ser hverdagen egentlig ud, når man er masterclass-spiller og skadet? Altså, hovedsageligt så er det jo, altså du kommer herned, og så er du i omklædningsrummet og sammen med de andre, og føler egentlig, det er meget normalt, og synes, det er meget fedt. Og så næste sekund, så er alle ude igen jo, ud at træne, og så føler du dig lidt ensom, hvad man må sige. Og så er det jo bare gå den anden modsatte vej, hvad de andre skal. Ned til fysen, og altså, nogle dage er tungere end andre. Altså, nogle dage så er det bare sådan lidt, det hele er noget lort. Og så andre dage, så holder du humøret op og giver den gas. Ja. Så det er jo meget svingende, vil jeg sige. Det er det. Hvem, altså, sparede du med nogen? Havde du samtaler med nogen, eller var du typen, der kunne mentalt klare det selv? Eller sådan? Jeg har haft nogle samtaler, nogle enkelte med Bunke, og så også senere, eller førhen, hvor man har snakket en smule. Men jeg tror, efter det første skadesforløb, så fik jeg egentlig lært, hvordan det er at være skadet. Og så tror jeg, derfor har jeg jo bare været meget selvkørende. Mm. Sådan lidt, du kommer ned, kigger på tavlen, og så laver jeg det, og så når jeg er færdig med det, spørger jeg, hvad er der mere i programmet, og så hvis der ikke er mere, bare hjælp. Ja. Så på den måde lærer man lidt, hvordan det er. Så du røg ikke lige så langt ned der, som du måske kunne have gjort, hvis det havde været din første skade, for eksempel? Ja, præcis. 100%. Man tager lidt af de værktøjer, man har, sammen frem. Ja. Hvornår går det så op for dig i løbet af foråret, at hey, okay, måske kan jeg rent faktisk nå at komme tilbage? Mm. I den her sæson? Altså, det gik faktisk, fordi det var faktisk, altså det kom lidt som et chok, da de spurgte mig, om jeg ville være klar til at spille den sidste kamp. Fordi jeg altid bare for øje, bare, jeg selvfølgelig giver den gas og holde mig så godt, så god form som muligt, som skadet. Men jeg har aldrig rigtig den indsigt der, om at jeg skulle spille en kamp. Så derfor, da de lige spurgte mig, så var det jo lidt, altså man skulle lige efter, lige tænke sig om i forhold til, at man ikke gider at risikere noget. Mm. Men at jeg var sådan lidt, altså det er kvarter, det kan man godt lide risk. Bare lige for at vise lidt frem, og bare for mig var det egentlig bare for de sidste minutter i den gule trøje. For sådan havde jeg i hvert fald opfattet det dengang. Og det var for mig sådan, jeg var bare glad, altså bare for at spille. Ja. Og så det er jo meget godt, kan man sige. Ja, for det tager os lige igennem, du får det der kvarter, som er aftalt på forhånd. Og så jeg ved godt, det måske ikke i sådan officielle bøger taler som en assist den første, men jeg har givet dig det som en assist, fordi målmanden redder den i mellemtiden. Nå ja, han redder den i mellemtiden, det er rigtigt. Du laver en assist til at starte med. Mm. Hvordan, kan du huske det? Ser du ja, det er jo sådan, der er lidt kaos i formidten, og så bliver jeg sendt afsted. Og så kommer jeg egentlig forbi den første stopper, men så kommer den anden stopper hen og skover mig lidt væk. Og så ser det egentlig ud til, at bolden er lidt død. Men så kæmper jeg mig lidt tilbage og får viklet den ind til Kvasniak, som så får en ret stor chance at score for den. Og så, men ikke så, nok med det. Ja, så fem minutter senere, så er Ravn, der har bolden på venstre side og lægger den ind over. Og så den jeg tror egentlig, han prøver at ramme Mini, men vi er for langt til Mini, og jeg var sådan lidt, jeg føler bare mere-agtig. Og så, ja, så var den lige pludselig stående foran mig, og så også lidt, så er det nu. Og så får den sparket ind til 2-1. Altså, kan du overhovedet
beskrive, hvordan det var. Altså, jeg er jo i hvert fald overvældet, lad mig sige sådan, jeg var glad. Og sådan, fordi mig og Josef havde egentlig snakket i forhold til det der med, at jeg bare kom ind og så give den gas, ikke? Og så, ja, som sagt, supersop-agtig at komme ind og lave lidt revanche. Så på den måde var det en fantastisk følelse. Og du tror jo på det her tidspunkt, at du har spillet dine sidste Brøndby-minutter? Ja, det havde jeg. Eller det troede jeg i hvert fald. Så du var rigtig glad bagefter, fordi du havde fået lov til at slutte af på sådan en måde, ikke? Måde. Ja, for mig var det sådan, for det tidspunkt en god afslutning på det hele. Ja. Og så klar til nogle nye, et nyt eventyr. Ja. Men det blev så ikke sådan, kan jeg sige. Nej, fordi kan du så ikke lige prøve at tage os med ind i maskinrummet på den her sommer? Hvordan? Ja, altså vi havde først fået at vide, at det nok ikke vil blive til mere i den her omgang. Og så sker det med kampen, og så havde vi sådan en sidste træning, hvor jeg så taler med Christian Larsen omkring det med, at jeg alligevel gerne lige vil have et halvt år med mig, og lige se mig anden, hvor jeg ikke er skadet, og se, hvad det kan føre hen til. Så det var egentlig det. Så det var sådan lidt op og ned tur. Men hvad var der overvejelser i det for dig selv? For mig var det sådan, at jeg synes, det var meget fedt at kan være et sted, hvor folk kender mig allerede, og jeg skal ud i en ny klub og bevise mit værd. Og især i forhold til, at nu er vi også lidt fremme i forhold til skadesforløbet. At jeg ikke skulle komme ud i en ny klub og begynde at lave alt muligt med knæene og komme ud i en ny skade. Mm. Så på den måde synes jeg, det var meget fedt at have et sted, hvor igen lidt trygge rammer, hvor man ved, folk kender min historik og kan hjælpe mig med at komme ind i et forløb, der er meget bedre, end hvad jeg har haft tidligere. Ja. Så på den måde, så er det helt klart den måde, jeg har tænkt i forhold til det der med at være et sted, som jeg har været i lang tid. Ja. Var der andre klubber, som havde snørret noget efter dig, eller hvad? Min agent havde været lidt ude og havde fået nogle tilbud. Så på den måde var der nogle steder, jeg kunne komme til. Ja. Men du valgte så at skrive en ny kontrakt her i første omgang, løber den ind til nytår. Ja. Vi talte sammen lige efter, du havde skrevet under, hvor du var meget taknemmelig. Mm. Kan du prøve sådan at beskrive lidt, hvorfor den der taknemmelighedsfølelse, kommer den af? Den kommer af, at jeg som 02'er, hvor jeg har tænkt, sådan, der er mange af de andre 02'er, der har vist et godt stykke arbejde og har også været her lang tid og ikke har været skadet lige så meget som mig. Så på den måde har jeg haft mere mulighed for at udvikle sig. På den måde havde jeg følt, at hvis de ville vælge nogen, ville det nok ikke være, ville være mig. Men at jeg så alligevel får muligheden, også selvom jeg har været skadet så meget, så synes jeg, det var, altså igen, bare taknemmelig for, at de har givet mig den mulighed for at vise, hvad jeg kan. Ja. Så nu er du på sådan en U20-aftale, som vi jo så blandt andre Andreas Pønt og Jack Viersing være på i sidste sæson. Mm. Hvad skal du bruge det her halve år på? Ja, altså det er jo at være skadesfri og få fundament, hvor jeg kan bygge ordentligt derfra. Så komme ud af den her preseason, ikke med sådan halsskavanker, men altså komme ud med friske ben og være klar til en halv sæson her, hvor der kommer til at være mange kampe, men stadigvæk også være klog i forhold til ikke at ødelægge sig selv fuldstændig. Det har i hvert fald selv haft en mentalitet omkring det der med, at man skal bare give den gas, men også lidt mere have lidt omhu med det, man gør. Mm. Så på den måde at bygge det ordentligt op. Og for mig er det jo bare at spille noget fodbold. Det er det bare. Altså det er længes efter. Så nu må vi se. Så det er jo bare at spille noget fodbold. Ja. Og så skal du snakke med klubben igen, gå ud fra til vinter. Ja. Så må I se om... Ja, i forhold til præstationerne og hvad de tænker fremtiden. Hvad andet med. Så det er jo sådan lidt, hvad jeg præsterer. Fordi jeg tænker, nu er du så tæt på, at drømmen må vel være at komme ind på stadionet derinde. 100%. Det er det. Fedt. Mm. Jamen, Chiran, så vil bare ønske dig held og lykke med efterårssæsonen her. Tak. Tak for det.